Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at rumme de store spørgsmål. Hvem er du, og hvem er jeg? Kan verden reddes af økologi eller højteknologi? Hvad gør en so af dansk landrace for betalingsbalancen? Og kan et års skylde for en ko blive til 300 liters fyringsolie? Eller er det bare noget pis? Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men lige præcis nok til at rumme de store tanker. Du er dig, og vi er ens. Og tænk hvis det hele bare kunne køre på bioenergi. Tænk hvis man kunne plante plastik, eller opfandt græs, der kunne drikke saltvand. Tænk hvis man kunne forske sig til mæthed. Og tænk hvis der var et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Der er lige præcis for plads til optimisme.